FlashPrint. Og her vil vi give en lille overblik over, hvordan du bruger FlashPrint. Når du åbner det første gang, så vil den spørge dig om, hvilken printer du har. Der er det vigtigt, at du lige får vist, at det er en FlashForge Adventure 5M, fordi så er der noget omkring dysesætning og så videre, som den så kender til. I vores beskrivelse i videoen her, der finder du et link, hvor du også kan hente FlashPrint, fordi det er ikke altid lige nemt. Godt. Nu forventer jeg, at det hele er installeret hos dig, og du er også klar. Vi har hentet et lille emne ind her, og hvis man holder venstre museknap nede, så flytter man rundt. Og hvis jeg holder Shift inde på tastaturet, og så trykker museknappen, så kan du også bevæge det omkring emnet. Ude i højre side er der en hel menurække. Øverst er vi i sådan view mode. Move, det giver måske sig selv. På X, Y, Z-aksen kan man flytte det, og man kan hele tiden sørge for, at det bliver på platformen eller smide det tilbage til center. Den næste, det er rotation. Det kan sagtens være, at du hiver et emne ind, som står sådan her, og det er ikke hensigtsmæssigt til printet, så derfor så vil man lige bruge sådan en der. Og man kan også tage færre grader af gangen, hvis det er det, det skulle være. Og igen, service to platform, sådan så at den ikke svæver i luften, når den begynder at printe. Det bliver noget rod. Ja, den næste, det er en skalering. Herover kan man simpelthen se, hvad X, Y og Z-aksen, hvor stor det er i millimeter. Og så kan man skalere op. Lige nu er den sat til uniform scaling, det vil sige, skalerer man op på den ene akse, så vil den også skalere op på de øvrige akser. Det kan sagtens være, at du har et print, som du synes det er fint. Nej, det skal være lidt mindre, og så i stedet for, at man er nødt til at gå ind og ændre i sin blenderfil, eller hvad man ellers har siddet med, og hvis man ikke er til det endnu, jamen så er det fedt, at man her kan skalere, hvor stort eller småt man vil have sit emne. Ja, det næste, det er sådan en cut. Og det er, hvis du af en eller anden årsag gerne vil skære i et emne, simpelthen skære tværs igennem her, eller hvordan og hvorledes du nu vil, og der kan du flytte den i forhold til den center. Så hvis nu vi siger, vi vil cut ned igennem der, så ser den sådan ud. Det har vi ikke lyst til. Tilbage igen. På den næste hernede, jamen det hedder så duplicate. Det vil sige, at man markerer sit emne, og så kan man duplikere. Bup, så er, hvor mange vil man have? Jeg vil have en til, og så lægger den en til. Og en til. Nu har vi 3. Det er jo altid også. Godt. Hernede, layout all. Det er simpelthen, hvad afstand man gerne vil have imellem sine emner. Men det er noget, der skal rykkes på, inden du laver kopier. Så flytter vi rundt på det. Den bruger man ikke til. Det man til gengæld bruger, det er sådan nogle support. Altså hvis man har et emne, som kræver noget support. Nu tager vi for eksempel denne her. Og nu gør jeg noget rigtig uhensigtsmæssigt, nemlig placerer den på højkant. Der vil man have brug for noget support, for når printeren kommer herop til at begynde herop, så kan det blive svært, fordi den har jo ikke noget at lægge plastikken på, så vil den have brug for det. Der er 2 forskellige typer. Den herovre, den er meget nem at få af, og man kan sige auto support, så laver den simpelthen selv noget, som det her emne dels så kan ligge på. Så vil den bygge det her op i plastik, og det vil man så skulle pille af efterfølgende. Hvis man ikke har lyst til noget indeni, men kun har brug for noget, der skal sidde herude, så klikker man af platform only. Så nu clearer jeg lige det hele og siger auto igen, så vil den kun lægge det herinde. Som den her model er, vil det dog være et problem, hvis der ikke var noget her. Men det er meget fint, at man kan auto-supporte. Man kan også vælge at sige, at jeg vil manuelt placere noget, eller jeg vil manuelt fjerne. Så nu manuelt fjerner jeg faktisk lige dem her, hvis jeg synes, at de ikke skulle være der. Jeg clearer igen, går tilbage, og så vil jeg altså gerne lige flytte min model ned, så den ligger lidt mere hensigtsmæssigt. Wiping Tower, det er ikke noget, du har brug for til din Adventure 5M, fordi det handler noget om farveskift, hvis du har en printer med flere farver, at den sørger for, at skiftet fra den ene farve til den anden bliver clean, og at farverne står skarpt mod hinanden. Ja, tager et lille mini-break, inden vi kaster os over den næste del, som er slicing. Vi er klar til at gå lidt videre.
Nu skal vi til det, der er også vigtigt, nemlig at slice. Når man slicer, jamen det er i virkeligheden, at den begynder at gøre klar til, hvilken temperatur det skal være, osv., og så laver den filen om til den type fil, som du har brug for, som printeren kan aflæse. Som er sådan en GX-fil, og det du har hævet ind i din flashprint er højst sandsynligt en STL-fil. Når du trykker slice første gang, så kommer du til sådan en basic mode, og jeg kan godt anbefale med det samme gå i expert mode. Det ser super uoverskueligt ud, det er det ikke, for vi skal slet ikke bruge det hele. Allerøverst, printer, det er fint. Der er noget med extruder temperature. Den står på 225 som standard, men kig lige på æsken med din plast for at se, er det den temperatur, som er beregnet til den her plast. Det kan være, at det er en højere temperatur, det kan være, at det er en lavere. Du kan også justere det, når du er i gang med printet, men hvis du ved det i forvejen, så er det bedre at putte det ind med det samme, når du slicer. Temperaturen på platformen, 55 grader. Det er sjældent, du får brug for at justere på den. Det du dog kommer til at justere på, det er over i generelt i venstre side her. Fordi her er der noget med printhastighed og printhovedets hastighed, når den bevæger sig fra et stykke til et andet uden at printe. Lige nu står den her til 150, og den her til 250, men som standard så står der faktisk 300 her og 500 her, og det er ret hurtigt. Så hvis du har noget, der bare har den mindste smule af detaljegrad, så er det en stor anbefaling at skrue ned for det her. Og som du kan se, da jeg åbnede, så stod min til det halve, altså til 150 og 250. Så det er min standard, det er min hurtigste indstilling, fordi det kan simpelthen gå galt, hvis det er, at printerhovedet bevæger sig for hurtigt. Der er lidt noget med minimumhastigheden, og første lags hastighed er altid langsommere osv. Men når den er oppe i speed, så må den heller ikke gå for hurtigt. Det kan du også justere undervejs på printeren, men det er også godt at forholde sig til inden. Du vil i hvert fald have en masse fejlprint til at starte på. Så den er god at kunne. Vi springer shells over, så er der infill. Det her. Den er sat som standard til 15%. Det er, hvis du har et emne, som er meget tykt, så skal den jo ikke fylde det op med plastik, så bliver det tungt, og det bliver også dyrt i den sidste ende, så den laver 15%. Nogle gange kan det betale sig at sætte det lidt op. Supports, det har vi lagt ude i en masse af, inden vi gjorde det her, så det går jeg ikke nærmere ind i her. Men det kan være, at du vil have en raft. En raft er, hvis du printer noget, som har en meget lille overflade på pladen her. For eksempel, hvis nu vi løfter den her op. Bum, så er der jo nærmest ikke noget, den kan stå på her. Vi vil aldrig printe den her sådan, men du har garanteret på et tidspunkt, kommer du til at printe noget, som ikke har den store kontaktoverflade med pladen. Det vil være noget møg. Og i det tilfælde, der vil du ind i sliceren sige, at du vil have en raft på, for eksempel. Fordi det giver lige en plade, som dit emne derefter så kan stå på. Så er der lidt mere kontakt, så er den mere stabil, og så bliver den ikke smidt så meget rundt. En anden ting, du også kan, det er en bridge. Det er lidt det samme, og alligevel ikke. Det kan man også putte på, for at give en større overflade. Når du så er færdig, og du synes, du har lavet det hele, så er der bare det at trykke slice. Jeg har sat hastigheden lidt ned, det har jeg. Så slice, og så er den klar her. Du kan downloade filen, putte den på en USB-enhed og over til din printer. Du kan sikkert også printe direkte herfra, hvis du har sat din printer til nettet. Og en preview. Det er meget godt at have en preview, for her kan du se, hvor lang tid det vil tage heroppe i højre hjørne. Hvor lang tid vil det tage? Hvor meget materiale bruger du cirka? Så mange gram og så mange meter. Det er meget godt lige at have en fornemmelse af, inden man sætter et print i gang, hvor man tænker, okay, jeg gider ikke at vente de her 4 timer, det her print tager. Det tager den her ikke. Men det er der, hvor du kan. Og der vil du simpelthen også kunne se, hvad er infill, hvad er raft, og hvad er noget andet. Simpelthen farvekategorien, og hvordan ser det ud på pladen. Godt. Pøj med det.